Hej 3.G'er. I er i gang med jeres SAP, og den her lille korte video, eller skal vi sige filmede PowerPoint handler lidt om henvisninger, altså noter, den slags litteraturliste, og så noget i jeres opgave. Jeg vil gennemgå nogle slides og komme med nogle sådan generelle dessinger og regler for, hvordan sådan noget skal være i jeres opgave. Og det gør jeg på baggrund af den her PowerPoint, som vi står bag som skole på Middelfart Gymnasium, og som indeholder retningslinjer, som dem skal I bare følge. Som det første punkt, noget om noter i en opgave. Man kan sige, at overskriften her er jo generelt det, vi kalder formalia eller dokumentation. Altså nogle af de obligatoriske elementer, der skal være i den opgavetype, som I er ved at skrive. Og en SAP-opgave er jo det, man vil kalde en akademisk opgavegenre, som imiterer, som I lader lidt som om, kan man sige, at I skriver en opgave på sådan et fagligt, professionelt niveau, tidsskriftsartikel eller sådan noget kunne man kalde det, som forskere på for eksempel universiteter laver. Og når man laver den slags forskning, den slags fagligt videnskabeligt arbejde, så er det helt afgørende at dokumentere, hvor man har sine informationer fra, hvor man har fundet det, man har brugt, og det, man bearbejder i sin opgave. Det siger sig selv, at man ikke bare har fundet på alle de her ting selv. Man står så at sige på skuldrene af nogen, som har undersøgt det her felt før en selv, og det er man selvfølgelig nødt til at gå rede for, så man ikke, tager æren for andre, og så man også dokumenterer, at ens opgave er på et videnskabeligt og fagligt grundlag, bygger på et videnskabeligt og fagligt grundlag. Og som udgangspunkt i jeres opgave, så er der 3 måder at opstille noter på. Som det første, så kan notehenvisningen komme direkte i forlængelse af det, I har citeret, for eksempel i form af en parentes. Og det vil sige, at man simpelthen direkte, altså bagefter det, man har brugt af nogle andres materiale, så skriver man en parentes, og så siger man, hvor man har det fra. Jeg vil sige, at den type noter er især anvendelig, hvis man for eksempel i et litteraturarbejde, det kunne være i dansk eller i engelsk, har brugt en roman eller en længere novelle og vender tilbage til den samme roman flere gange, har mange citater over flere sider fra den samme roman. Så i stedet for at der skal være en masse fodnoter nede i bunden, så er det måske nok lige at sætte en parentes efter citatet, hvor man siger den samme bog en gang til, og så hvilket sidetal citatet så den her gang kommer fra. Så det er måske især i forhold til litterært arbejde, at det er relevant. Mere normalt og mere gængs, det er en nummereret notehenvisning, enten på bunden af siden, så kalder vi det for en fodnote, eller til sidst i opgaven, og så kalder vi det en slutnote. Og det kan Word for eksempel, eller Pages, kan helt automatisk generere den form for fodnoter eller slutnoter. Og det ved I selvfølgelig allerede også fra for eksempel jeres tidligere skrevet opgaver på gymnasiet. Og den slags noter kan I se nede i bunden af PowerPointet her, hvordan de skal se ud. Altså som eksempel er for eksempel en litteraturantologi, hvor det er Michelsen, Knud med flere. Der er altså været flere forfattere indenover. Titlen hedder Litteraturens perioder. Det er anden udgave. Det er Gyldendal 2010, og det er et specifikt sidetal. Hvis man bruger den samme bog flere gange i træk, så kan man, eller bør man egentlig bare skrive i bid, og så sidetallet bagefter. Altså det i bid betyder det samme som en gang til. Så behøver man ikke skrive det hele. Det kan tit se lidt mindre pænt ud på en side, hvis den samme note er gentaget mange gange. Men det er altså kun, hvis det er den samme bog, man bruger direkte efter hinanden, flere gange efter hinanden. Så jeg kan måske sige, om I anlægger fodnoter eller slutnoter, det er sådan set op til jer. Det er nok mest gængs at bruge fodnoter.
Så det vil være min umiddelbare anbefaling. Yes. En anden måde at dokumentere på, eller en måde I også dokumenterer på, og det vil I jo skulle gøre i alle opgaver. Jeg kan næsten ikke se en opgave for mig, hvor at I ikke vil have brug for at dokumentere nogle informationer i form af citater. Og et citat kan jo ikke bare stå i teksten, altså det skal altid markeres, så man aldrig er i tvivl om, hvornår det starter og hvornår det slutter. Normal praksis, det er, at et kort citat anføres med de her citationstegn, anførselstegn, som jeg har vist her på PowerPointet, så man kan se, det starter her, og er så et kolon inden, ikke? Og så citationstegn. Citater skal ikke i kursiv. Det er ikke gængs praksis. Nogle gange, hvis man har et lidt længere citat, så er det en fordel, at det ser pænt ud, og ligesom lave en indrykning. Det der hedder en blank linje, altså man trykker enter og laver en indrykning, og så står citatet som sådan et længere felt inde i teksten. Og det vil også typisk medfølge en lidt mindre skriftstørrelse og linjeafstand, så det er meget tydeligt, det er et citat. Og der behøver man ikke at bruge, eller der skal man ikke bruge anførselstegn. Der er det bare, indrykningen, der markerer, at der er tale om citat. Og det siger sig selv her, ikke også? Altså, så skal der jo note på citatet, hvor har man det fra, og det kunne jo så enten være i form af den her parentes, jeg beskrev før, eller slut- eller fodnoter, som I så på sliden forinden. Den sidste vigtige form for dokumentation i jeres opgave, det er litteraturlisten. Det er I også bekendt med, men ikke desto mindre er det super, super vigtigt i forbindelse med jeres SAP-opgave, at der er en ordentlig litteraturliste. Det kan jo være ganske mange materialer, I har anvendt, og det, at man ligesom let kan finde rundt i litteraturlisten, har en god dokumentation for, hvilke kilder, der er blevet brugt i opgaven. Det er helt centralt og helt afgørende noget. En censor i forbindelse med opgaver og vurderingen af opgaven vil vurdere som meget centralt, at det så at sige er i orden. Grundlæggende set er en litteraturliste jo en alfabetisk opstillet liste af alt det litteratur eller alle de kilder, man har brugt i sin opgave. Og der er jo en nær sammenhæng også mellem noterne i løbet af opgaven og litteraturlisten, for det er jo klart, at de ting, der står i noterne, vil så være dokumenteret på litteraturlisten til sidst, så man har en samlet liste over alle de bøger, kilder, hvad det nu måtte være, hjemmesider, der er blevet brugt i opgaven. Og det vil sige, at alt, hvad du har brugt i opgaven, skal altså med på listen, men det er også klart, at det er kun ting, du reelt har brugt og citeret i opgaven, der skal med. Alle mulige sådan tilfældige bøger, du lige har bladret i, for ligesom at vise, at du har bladret i mange bøger, de skal altså ikke med på litteratur. Det er det, du konkret har brugt. Litteraturlisten, den skal være overskuelig, som jeg skriver, men den skal faktisk følge en fuldstændig klar opskrift med forfatter, titel, forlag, årstal, altså de her centrale elementer, som man kan finde tilbage til den specifikke bog af den specifikke fatter, det specifikke sted i teksten, hvor det I har citeret eller det I har brugt, det optræder. Og der er nogle klare krav for, hvordan det opstilles, og i stedet for at jeg sidder og læser op her, at kilderne skal præsenteres i alfabetisk rækkefølge og så videre, der er i kursiv, så er det faktisk lettere måske lige at klikke et slide frem, hvor I kan se sådan et eksempel på en litteraturliste og måden en litteraturliste skal opstilles på. Her der kan I se, at den er opstillet i alfabetisk rækkefølge. A er først, efternavnet er først, derefter fornavnet, titlen er i kursiv, så kommer der forlag og årstal. Med 2 forfattere, så skriver man begge forfattere ind. Hvis der er mere end 2 forfattere, så kan man skrive bare det første forfatternavn, og så skrive med flere. Og der er sådan lidt forskellige eksempler her. Man kan se nogle bøger, men også for eksempel nederst et eksempel på en avisartikel fundet på nettet, for eksempel fundet på Infomedia, med titel og avisen den har optrådt i,
og hjemmeside og årstal. Ja. Hvad så med litteraturlisten fra internettet? Mange af de kilder, I vil bruge, vil jo helt sikkert være hjemmesider og netsider, og ikke så meget bøger. I gamle dage var det nok mere bøger. I dag er det selvfølgelig hjemmesider og netsider, fordi man kan jo finde det meste på nettet. Igen gælder samme princip. Man er nødt til at være fuldstændig, klar i mailet, sådan at en censor og en lærer vil kunne finde tilbage og præcis finde ud af de informationer, I har brugt, hvor de optræder hen. Og noget, jeg synes er centralt her, det er jo også at indikere, at de netsider eller de hjemmesider, I anvender, faktisk er nogen, der har kvalitet, og ikke bare sådan tilfældigt udvalgt, at I lige har siddet og googlet et eller andet helt tilfældigt, og så tager I bare det første og det bedste. Og det kunne være et eksempel her, hvor hovedsiden er markeret øverst, altså danmarkshistorien.dk, det er hovedsiden, den er lavet af Aarhus Universitet, og så under den hovedside, der har man brugt flere forskellige indgange, altså flere forskellige indgange til kilder under den samme hovedside. For eksempel danmarkshistorien.dk, og så Müllers erklæring og Nielsine Nielsens studentereksamens fortælling her. Altså eksempler på 2 forskellige kilder fra den samme overordnede hjemmeside. Så har man indikeret, at man bruger en hjemmeside, der har kvalitet, og samtidig vil det være let for lærer og censor at finde tilbage til, hvor I har informationerne fra, fordi den fulde URL er markeret, så at sige, så den er klikbar og direkte til at gå ind på. Og så lige sådan en lille easter egg her til sidst. Hvis I vil gøre det rigtig nemt for jer selv, så vil jeg gerne anbefale det, der hedder litteraturlisteautomaten, som er en hjemmeside lavet af bibliotekarerne på de danske biblioteker. Og det er rigtig let egentlig bare at trykke. Der er sådan nogle forudlavede kasser, hvor I kan indtaste de informationer, de beder om, og så genererer den automatisk litteraturlisten. Og på min computer i hvert fald, og det skriver de også, den gør, der gemmer den simpelthen listen automatisk i computerens hukommelse, sådan at I, så længe I bare sidder på den samme computer, kan vende tilbage til listen, altså så at sige hoppe ud af browseren og vende tilbage til litteraturlisten, og så har den ikke glemt det. Men det må I lige teste og tjekke på jeres egen computer, om det også fungerer på den måde. Når I så har indtastet alle informationerne, så trykker I kopier, og så gemmer hjemmesiden informationerne i jeres udklipsholder, og så er den direkte til at paste ind i jeres opgave, sætte det direkte ind i jeres opgave, og så har I sådan set jeres litteraturliste lavet korrekt, og også lavet i alfabetisk rækkefølge. Så det vil jeg gerne anbefale. Det kan I i hvert fald prøve af. Det er en god måde at gøre det på. Så det var sådan lige lidt overordnet om det, vi kalder sådan dokumentation i opgaven.